Okay. Altså den der, den kan jeg jo fucking lige få ændret på den der F10. Så skal vi lige gå i game settings. Show colors. Oh my god, jeg fik ikke kyst det, hvor det er. Jo, ved du hvad? Jeg kan lige prøve at tjekke, om den gør noget på F11. Ja. F12. Skråstreg. Okay, vi skifter den over til skråstreg.